Vinh Chai Budi. Jeg kommer lige forbi et område her, som vi har ude at filme før. Der er vandstanden fra Hui Luang, som vi ser her under broen. Den var på det højeste. Nu kan man se her, at vandstanden er returneret. Og alt det hele begynder at komme tilbage til normalt liv igen. Det hele var jo ellers oversvømmet her. Og det vi ser foran os her, det er jo den lille by, som er blevet lavet, er givet til kommunen, blevet lavet af en familie, der bor i Chiang Mai, som rent faktisk kommer fra området her oprindeligt. Og byen her, som vises foran, skal ligne en by for omkring 200 år siden i Thailand, hvor at stedet her var oversvømmet. I Thailand var der jo mange steder, hvor man gik rundt på, på bjælker og på broer for at komme frem rundt til de forskellige huse. Og det er det her et rigtig godt billede af. I hvert fald dengang det var oversvømmet, for der var der kun gangstierne og selve husene. Der var ovenvande. Jeg er også meget tæt på et tempel, der hedder Kham Chonot. Kham Chonot-templet er jo i den retning her, nedad mod Bandung, også fra Udon Thani. Altså, vi er stadigvæk i Udon Thani-området, men vi er i Amphoe Pen, og der ligger det her, den gamle by, kan vi kalde det. Der er et område herinde, man kan komme ind og gå rundt og kigge. Der er en restaurant, en coffee shop, og det koster ikke noget at komme ind og kigge og se. Man er velkommen til at gå ind. Når man fortsætter ned af vejen mod Bandung, kommer der et meget populært tempel her, Kham Chonot. Kham Chonot-tempel er et dragetempel. Dragetempel. I Thailand, der er det jo sådan, at hvis man ser et tempel, der har noget med drager, så er det altid noget med vand omkring. Hvis man kommer ud til et tempel, hvor der for eksempel er vand omkring tempel, tempel kan ligge ude på en ø, så kan du være helt sikker på, at det har noget med drager at gøre i deres tro. Det, der er det specielle ved templet i Kham Chonot, det er, at øen, templet ligger på, virker som en pude, på den måde forstået, at der er vand rundt om, og det hæver, altså hele øen hæver og sænker sig med vandniveauet. Det er helt fantastisk, men det er rigtigt. Og øen ligger i det der her, en vatbar, sådan set. Det vil sige, det er gammel regnskov, man har bevaret fra regnskovstiden, hvor man så har bygget det her tempel, det her Kham Chonot. Og det har i øjeblikket en rigtig kraftig tro. Det er sådan, så folk fra Bangkok, både det der her filmstjerner og dem, der laver lakorn, altså skuespillere og filmstjerner og sanger og alle mulige mærkelige thaiere, der har og er noget ved musikken, de kommer til Kham Chonot nu her og beder. Hvad de beder om, det ved jeg ikke, men jeg kunne forestille mig, at de beder om at bare få et godt liv, og det liv, der kommer efter det liv her, skal være et liv, der ikke er som en hund. For hund i Thailand, det er jo det laveste i rangen af liv. Så det kunne jeg forestille mig, det de kommer, men de kommer i hvert fald i bussevis, i stakkevis, i biler, i minibusser, i store busser her til det område, hvor jeg står lige nu. Og der er ham her bygget det her lille landsby her. Samtidig med, at han har givet den landsby her til kommunen, så har han lavet, hvad jeg var ude at filme for til sidst siden, kunne man følge på videoen, at hvor børnene, skolebørnene, var ude at lære at lave ris i de rismarker, der er der. Nu er det jo, nu er hele pisset jo været oversvømmet, det kunne vi jo se sidste gang, jeg var herude. Så nu er risene jo røgnet op. Og så har han et galleri-sted omme bagved her, det er huset her. Jeg kan ikke lige se det nu her, jeg gider heller ikke lige køre det ind i dag. Men der har han et galleri-sted, hvor børnene lærer at lave malerier. Og de lærer at lave rismarker. De lærer at lære på det sted her i det hele taget at overleve uden at bruge penge. Det er det sted her beregnet til nu, men stedets oprindelse er lavet
som et minde for 200 år siden af ham, den samme mand faktisk og familie, der har lavet Udon Tegne i by. Så det har en historie, det her. Det er helt nyt bygge af byggematerialer, der er genbrugsmaterialer og nye materialer. Maden, de laver inde i restauranten henne, er fantastisk. Det smager rigtig dejligt, og ikke særlig dyrt heller. Og det, som sagt, det ligger på siden af Hui Luang, altså en gren af Mekongfloden. Det er nøjagtigt det samme vand, som kommer hjemme på mig af, der lige passerer her. Og fortsætter man ned ad vejen her, jamen så kommer man til Bandung. Alle de biler, I ser her, de kommer fra Udon-området eller Nong Khai, altså det der her Nordøst-Thailand. Og skal man til Bandung, eller man skal ned og besøge tempel i Kam Chai Nord, så skal man den her vej eksempelvis. Man kan selvfølgelig også komme andre veje, men det her, det er en god hovedvej, der blæser lige igennem. Og prøv at sikre flot allé type med store kæmpe træer, der dækker vejen. Den her vej, den er jo cirka 40 km lang. 40 km. Og der er allé, træer hele vejen. Det er simpelthen, der kommer også lige nogle enkelte træhjuler. Og den her minibus, jeg garanterer for, at de kommer ned fra Tempelag, som ligger 25 km. Kun 25-30 km længere i den retning, hvor bilen kører her. Prøv at se, om jeg kan komme over vejen nu. Prøv at se, nogle allé-strukturer, der er heroppe af. Det er simpelthen bare så flot. Det var sådan en lille klip herfra. Vi kommer tilbage, men prøv at se, en række biler, der kommer. Man kan godt regne med, at det halve af dem, de skal til i tempel, hvis de kommer til Nord. God lørdag, og hej.